Det gjorde jeg, fordi jeg havde brug for nogle redskaber og nogle værktøjer og nogle forståelse ind i ledelse og ind i facilitering, og jeg var på udkig efter en faciliteringsuddannelse. Jeg synes, fællesskaber er en af de allervigtigste ting som i min profession som afdelingsleder på en skole. Det bliver mærkeligt. Jeg havde brug for et rum, hvor jeg kunne fordybe mig i noget fagligt, til forskel fra mange af de andre uddannelser, jeg synes, jeg er blevet præsenteret for, hvor jeg næsten går til eksamen for første dag. Nye horisonter, nye vinkler, bruge mig selv mere i hverdagen, bruge mig selv på en anden måde, bruge mig selv til at skabe fællesskab med medarbejderne og sammen med medarbejderne. Jamen, det er faktisk lidt svært at sige et ord på, men det har givet mig nogle redskaber at sætte af i, som går ved siden af mig, tror jeg, som jeg virkelig vil komme til at bruge i min ledelse fremadrettet. Jamen, rigtig meget omkring, hvordan man faciliterer fællesskaber, og rigtig meget om, hvad man skal være opmærksom på. I virkeligheden en masse tankevirksomhed om, hvordan jeg kan være med til at støtte op om fællesskaber. Jeg bruger det dagligt i mit arbejde, og bruger det her greb, og bruger det her med at være en del af fællesskabet og trække mig. Det er sådan et begreb, vi arbejder med, der hedder hosting. Jeg har brugt det på den måde, at vi har startet et nyt udviklingsprojekt op og brugt det at arbejde med anslag og det at arbejde med at gøre tingene anderledes, kigge på billeder og arbejde med billedernes værdi i projektet. Jeg bruger det i stort set til alle de møder, jeg holder, til alle de møder, jeg er til. Altså, og det med helt at tage alvorligt, at det er fællesskabet i moderne ledelse, man kan lede på. Og bruger de her greb til at få lavet anslag og få skabt nogle gode rum, hvor der er brug for det. Kæft, det er sent der.